Men Suzuki, Midoriya. Jo, hvad sker der? I dag skal jeg fremlægge om det her debat, avisartikel, vi har 3 bilag og diskussion i Danmark, og hvordan det hele foregår, og hvordan det hele kan faktisk sådan irritere folk. Ikke? Okay, så det jeg skal begynde med nu, det er bilag 1. Så i bilag 1 kan vi faktisk godt se, at ikke-vestlige indkommer og vestlige indkommer og kvinder og mænd, altså hvor meget antal procent, altså hvor mange kvinder har jobbet, så hvor mange antal procent af kvinder i Danmark har jobbet. Så i bilag 1, så kan vi faktisk se, at mænd med dansk oprindelse, der er der faktisk 82%, der har job. Ikke? Og dem med ikke-vestlige, altså ikke-vestlige indvandrere, der er det cirka 58%, der ikke har job. Eller der har et job. Og det er faktisk lavt. Og så forhold til kvinder, danske kvinder, ikke? Altså danske oprindelse kvinder, der er det faktisk 77%, der har job, og mod 47% ikke-vestlige indkommer, der er. Det skal også lavt. Altså fra 67 til 47. Og i bilag 2 kan jeg faktisk godt se, at uddannelsen, altså der er flere ikke-vestlige unge, der tager erhvervsuddannelser. Men der er stadig mindre end danskere. Der er mange. Altså, jeg vil sige, der er mange ikke-vestlige unge, der tager erhvervsuddannelse, men det er stadig mindre end danskere. Så selvom mange få danskere tager faktisk CX, HCX eller andet UX, så dem, der kommer fra det her vestlige land, der er der stadig en lavere procent, der ikke tager erhvervsuddannelse. Og i bilag 3 kan jeg for eksempel godt se, at nogle føler sig mere accepteret end andre, og mange andre hader det. Så i bilag 3 kan man for eksempel se, her hvor der står, at her står for eksempel sådan, hvor mange synes, at folk skal have lov til at sådan, stemme på politik, altså indvandrere. Mange skal have lov til at stemme på politik. Altså man kan se, der er en få antal procent, der siger, det må det overhovedet ikke. Det må det overhovedet ikke. Og der er en større antal, der siger, det må man gerne. Og alle mennesker har det samme hoved, hår, blod og alt muligt. Men mange er racist, for eksempel, og hader andre i deres land, hjemland, Danmark. Nogen kan have mig, fordi jeg er araber, ikke? Og det er sgu ikke godt, men jeg lider sådan her og mig af mig selv, ikke? Så vi kan se det her debat i bilag 4, ikke? Det hedder stram politik, altså det er sådan lidt demotiveret, sådan. Så hvorfor vil det sådan prøve, hvis du alligevel blive set som en bøde? Sådan. I det her kristelige dagblad siger det, altså stram politik, ikke? Det er demotiveret, og så hvorfor prøve, hvis du alligevel vil blive, hvis du vil alligevel blive set som en byrde, så hvorfor vil du prøve, hvis du alligevel bliver set som en byrde? Ikke? Mange vil alligevel prøve for at for eksempel vise folk her. For eksempel hvis det er dårligt til et fag, så vil jeg gerne have A-faget, ikke? Og lige bevise, at jeg kan godt finde ud af faget. For eksempel matematik. Hvis det er dårligt til matematik, så vil jeg gerne bevise folk, at jeg kan godt finde ud af A. Det kan jeg godt. Der er en god ting, og altså i debatten så er der også, at 25.000 arbejdende flytninger kan blive smidt ud, og det er dumt for økonomien. Altså, de arbejder for dig, og du vil gerne have dem smidt ud. Det er dårligt for økonomien, det vil ødelægge økonomien med det samme, ikke? Og folk skal føle sig mere accepteret, ellers gider de ikke at være en del af samfundet. Så hvis egentlig folk alle har følelser, og hvis folk ikke får det de respekt, de vil have, for at kunne have en spil til det her land, så vil vi faktisk ende op selv med at flytte. Og det er sådan lidt kort version af debatten. Så hvis folk ikke får sin respekt, så vil de bare ikke være del af det danske samfund. Så alle sammen burde have det samme respekt, som danskere også får. Og min konklusion for det her, det er egentlig, at tallene viser, at integration tager tid, og stram politik hjælper ikke, og
Måske skal vi bare være lidt mindre, jeg vil ikke sige det her, men så skal man være lidt mindre røvfuld. Hvis mænd er mere søde i skolen, der er alle sammen lige antal respekt, der er sammen søde. Og hvis man ikke opfører sig som røvfuld til medarbejder, jamen så vil medarbejderne faktisk mere respektere en, og faktisk arbejde over, i stedet for at medarbejderne der arbejder fra sådan, man bare have det overstået arbejde, ikke? Så vil folk jo mere arbejde for dig, end deres egen skyld, bare for at overleve.